Her på en fortorvscafé i det indre København arbejder Thomas Vogter Osler på at skabe dansk opbakning til Occupy Wall Street-bevægelsen i USA. Arbejdet foregår på nettet, hvor han sammen med tre andre styrer støttesiden på Facebook Occupy Danmark. Altså, vi har startet den i solidaritet med amerikanerne og deres kamp imod den voksende ulighed, der er derovre, og imod den måde, som store finansielle selskaber udnytter den almindelige befolkning på. Protesterne mod ulighed og den finansielle sektors grådighed i USA startede for 3 uger siden, da et par hundrede mennesker efter en protestmarch slog lejr i Zuccotti Park midt i New York. Siden har de flere gange marcheret gennem byen, og den 1. oktober kulminerede protesterne, da over 1000 demonstranter spærrede Brooklyn Bridge i New York, og 700 demonstranter blev anholdt. Den besættende bevægelse giver genlyd i resten af verden. I løbet af de sidste uger har folk i over 800 byer via siden Occupy Together meldt sig i rækken af protestarrangører. Der opstår nye Occupy-grupper dagligt. Det meste af støttearbejdet sker over nettet, men meningen er, at Occupy-bevægelsen skal på gaden også i Danmark. Thomas Vogter Osler og Occupy Danmark kalder til demonstration på Rådhuspladsen i København den 15. oktober. De næste par dage vil ifølge en forsker og tidligere besætter vise, om Occupy Danmark kan få folk væk fra tastaturet og ud på gaden. Det her virkelig skal rykke, så skal der om få dage være en fornemmelse af, at en hel masse af de grupper og miljøer, som man ved er i stand til at mobilisere mange tilhængere i Danmark, at de faktisk er med i det her. Thomas Vogter Osler er fortrøstningsfuld. Altså, mit umiddelbare gæt er, at lige nu der er der en 200-300 superaktive mennesker, og så er der nok en 3-4.000, der følger med. Indtil videre har over 200 mennesker på Facebook meldt sig til demonstrationen.